For cirka 2000 år siden blev en lille dreng født. En engel fortalte en ung kvinde ved navn Maria, at hun skulle føde en lille dreng, og at hun skulle kalde ham Jesus. Det specielle ved Jesus var, at det var forudsagt, han var Messias, verdens frelser. Jesus voksede op som en helt almindelig dreng og hjalp sin far i tømmerværkstedet. Som årene gik, og Jesus var omkring 30 år, blev han døbt med vand. Og i samme øjeblik sendte Gud sin Helligånd til Jesus. Med Helligånden som en del af Jesus, begyndte han nu at fortælle om det fantastiske budskab, om ubetinget kærlighed, og hvordan man kunne få evigt liv i himlen ved at bekende og bede om tilgivelse for sine synder igennem Jesus. Han sagde til folk, at de skulle omvende sig, for himmeriget er nær. Da Jesus forkyndte de gode budskaber, udførte han mange mirakler. Blinde mennesker fik synet igen. Døve mennesker begyndte at høre igen. Lamme mennesker begyndte at gå igen. Og selv døde mennesker rejste sig fra gravene. Alt det for at bevise Guds kraft, og for at bevise, Jesus var Guds søn. Disse helbredelser, påstanden om at være Guds søn, og disse fantastiske mirakler blev for meget for de religiøse lærte jøder. Så de fangede ham midt om natten. De ville af med ham. Jøderne besluttede at torturere Jesus, som var han et dyr. Og herefter slog de ham ihjel ved at hænge ham op på et kors imellem to forbrydere. Umiddelbart før Jesus døde, bad han endda Gud om at tilgive de mænd, som korsfæstede ham. Da Jesus, Guds søn, døde på korset, tog han al din sygdom, alle dine smerter og al din synd med sig. Jorden rystede, og et stort uvejr startede. Guds søn var død. Jesus blev begravet i en lånt grav, og i 3 dage var han død. Men den tredje dag blæste Gud liv tilbage i Jesus. Han oprejste sig fra de døde ind til livet, i kød og blod. Efter Jesus var opstået, prædikede han på jorden i 40 dage, og efter det tog han væk til sin far i himlen. 10 dage efter Jesus tog afsted til sin far, sendte Gud Helligånden til sine disciple, så de også kunne fortsætte med at prædike, som Jesus gjorde. I dag kan alle, der bekender og beder om tilgivelse for sine synder, som tror på Jesus som Guds søn, og på opstandelsen af Jesus i kød og blod, også få del i alt dette. Vi har stadig Helligånden med den samme kraft, som opvakte Jesus fra de døde. Jesus befalede os faktisk at gå med Helligånden, og blandt andet helbrede det syge, og endda gøre endnu større mirakler, end han gjorde. Hvorfor? For at vise verden, at historien om Jesus Kristus er fyldt med kraft, at han er en levende og kærlig Gud, som vil have dig til at tro på ham som din frelser. Og ved at se disse fantastiske mirakler i dag, kan du næsten ikke gøre andet end at begynde at tro. Så budskabet om Jesus Kristus er så rigtigt, og Helligånden virker, ikke kun for 2000 år siden, men også i dag.